så har jeg lige været til Body SDS. Det er sådan en helt fantastisk, ja, det er jo ikke massage, og det er heller ikke sådan terapi. Det er sådan en kombi. Rent fysisk bliver man sådan masseret eller rystet lidt. Men der er også samtale, så hvis man har nogle bekymringer eller et eller andet, så kan man ligesom få løsnet op for det hele. Og ofte så er det jo sådan med bekymringer og stress og negative tanker og sådan noget. Det sætter sig i kroppen, og det er så vildt, som Body SDS, det kan løsne op. Jeg havde selv oplevet her på det sidste, at jeg følte ligesom, jeg havde sådan en knude i maven. Ikke ondt i maven, men bare sådan, ja, virkelig en spænding i maven. Og det, den er væk nu. Det er så vildt, hvad det gør. Jeg kan virkelig anbefale at prøve det. Jeg har gået til det i, jeg har været 10 år eller sådan noget. Jeg startede med det, eller på det, da jeg boede i København. Og det er bare en helt fantastisk måde at få ny energi på og få ryddet op i tanker og i kroppen. Så det kan varmt anbefales, og nu går jeg så her i Kolding ved Lise Ørting. Hun er simpelthen bare sådan et behageligt menneske, så prøv det!